ikke svare på engelsk, men jeg forstår. Ja. Men hvad er processen? Er Yvonne først? Altså Yvonne tager billeder. Hun går ja. Rundt og spørger men folk. Men jeg mener, jeg tror, eller hvad. Nu skal snakke med den plus, ikke? Ja, det er altså, det, Maria og Malene ja. Er ligesom værter. Ja. For hvad der sker. De tager sig af alt det, der skal forklares til folk. Så de går ud og siger til folk, vil du være med til en leg her, og du skal snakke med en menneske, du ikke har mødt før. Ja. Så du bliver inviteret ind i et rum, hvor du ikke kan se den, du skal snakke med. Ja. Og så får du et stykke papir her, og der er et oplæg til, hvad du skal spørge om. Ja. Så de er ligesom værter på det. Og den første kommer der en person ind, der sidder i rummet. Ja. Og så kommer der en ny person ind, og de to personer har ikke set hinanden før. Og så spørger de så hinanden, eller de snakker med hinanden, de interviewer ligesom hinanden, de har en samtale. Ja. Og så bliver nummer to person, så er de færdige med at snakke, så går den første person ud. Ja. Den anden person bliver. Ja. Jeg er nu hjemme og er i gang med at pakke til, at vi skal ud i Valby Medborgerhus, hvor vi deltager i Galore 3. Det jeg nu gør, det er at samle alle de ting, jeg skal have med. Og om lidt kommer Malene og Maria i en Peugeot Partner og henter mig. Klokken er lidt over 3, og de skulle være klokken 3, så de kommer lidt for sent, men det går nok. Og vores zoom og fokus, eller den kører bare? Den zoomer her. Okay. Og autofokus. Ja. Ja. Hej Maria. Hej. Så er vi i gang, og nu får du lov til at overtage kameraet. Fantastisk. Yes. Føler du dig meget aktivistisk? Ja. Kunstnerisk? Det ved jeg ikke. Jeg vil gerne se mennesker først. Ja. Når der kommer mennesker, så synes jeg, man kan få en fornemmelse af det. Men nu bliver du lukket ind i et mørkt rum. Nu ved jeg pludselig, hvordan det er at være i stemmeboksen. Ui, det ser sort ud, det måltid. Ja. Det er godt, når man har sagt det. Malene, prøv lige at kigge på mig. Skal jeg kigge på dig? Ja, kan du ikke lige komme ind igennem stemmeboksen? Nej, så er du besøg. Velkommen til kunstens verden. Så Nu siger jeg, jeg check out. Check out. Hej skat. Ja. Så er du kommet. Jo. Det var godt, du fandt det. Yes, tak. Ja. Så har vi fået vores fotograf. Ja. Ja. Og vi skal derhen. Så går det lille hus herovre. Okay. Vi skal herover. Så dokumenterer vi lige, at jeg har fået mine penge. Det finder du ud af. Det er op til dig. Hvor skal det tage billeder også? Du bestemmer. Okay. Godt. Hvor mange er der i? Okay. Og er det også bestemt, eller får vi også tage? Jamen det tager kun den nye. Det er vores hus. Du må selv bestemme, om du vil have taget ansigtsfoto. Det bestemmer folk selv, men det er der mange. Ja, kom jeg med? Ja. Undskyld. Er den i gang med det samme igen? Nej, det er ikke helt. Du kan altid sige, kan du sige et nummer, så vælger du selv hvilket nummer. For eksempel 7. Ja, men jeg tænker, så er der nogen. Ja, det er fordi, man skal. Sådan optager? Ja, men det er ikke. Det er ikke i skoven, det skal jeg ikke. Det skal jeg ikke. Det skal jeg ikke. Det skal jeg ikke. Ja. Ja, altså.
Ja, det kan du godt. Når du først har været igennem, så har du ligesom carte blanche. Så kan du komme ind og snakke med nogle mennesker. Må jeg spørge, hvad du synes om det? Ja. Tak for det. Ja, det kan du godt. Når du først har været igennem, så har du ligesom carte blanche. Så kan du komme ind og snakke med nye mennesker og gøre det. Må jeg spørge, hvad du synes om det? Vi må godt filme dig. Eller... Okay, ja. Nu kan jeg gå til jer. Vi går igen. Ja, ja. Ja, det er ja. Jeg synes, det var meget interessant. Okay. Okay, jeg lytter meget radio. Ja. Så jeg tænkte, at det... pludselig kan jeg snakke til radio. Ah, okay, ja, ja. Jeg tænkte på det. Ja, okay, godt. Yes. Sjovt også. Ja, det er sjovt, vi har lige snart den her latinske radio, der er forløst. Er du forelsket? Ja, jo. Er du forklaret? Er du forklaret? Er du forklaret? Er du stadigvæk næste? Ja, det er fint.